Okay, så det her, det er den første FIFA-video, jeg uploader på den her kanal i sådan en måned. Ja, jeg glæder mig til at se, hvordan kommentarerne kommer til at se ud på den her video. Well, I kan lave alle de jokes, I vil, boys, fordi faktum er... I'm back. Og ja, som I kan se på skærmen her, oh my days, 19 packs, vi skal have åbnet som en, det er en god gammeldags fredagspack, om den kommer on, det kan altså noget. Og prøv lige at se her, hvad vi har til en masse forskellige af de her fede packs, og ikke mindst til allersidst, en icon pack. Let's fucking go. Lad os gå, altså honestly, skal vi ikke bare komme i gang? Jeg har legit ikke rørt FIFA i 100 år, jeg ved ikke engang, hvilket kort der er ude, hvilke promos der er, om informs, altså Teams Week stadig er shit. Jeg har legit ingen anelse, så... Ja, det kan kun blive godt det her. Og jeg glemte selvfølgelig også hurtigt at nævne inden det. Jeg lavede også den her plus 84 player pick, så skal vi bare lige få Norster med det samme også. Vi har aldrig rigtig fået noget sådan mere godt af dem her. Og jeg tvivler på, at det kommer til at ændre sig nu. Men lad os tage et kig på det og se, hvad det bliver. Se, der er en Toni Kroos og Rolfi Schrader. Så er der faktisk en lille cheeky Lozano. I mean, det er en okay kort, I guess. Jeg tror, der vil gå med Toni Kroos her på grund af ratings. Jeg ved, Rolfi Schrader. To be honest, det er faktisk ikke så slemt igen. Vi kan smide med en god gammeldags SBC for dig. Så ja, yeah, så er det i hvert fald gjort. Og nu er vi så 19 packs. Den første her hopper vi ud i. Let's go. Og vi starter ud med noget knap så godt. Hvad får vi? En lille cheeky QRT. Okay, ikke så godt. Well, det kunne have været en bedre start, men okay, vi tager den næste. Premium guld pakke, vi tager. Hey, vi får en inform. Vi tager en inform. Igen, jeg ved ikke engang, hvem der er i inform den her uge. Det er Günther. FIFA rated. Det er ikke sådan vanvittigt godt, men to be honest, det er rimelig godt for de her SBC's, hvor man skal bruge garanteret Team of the Week spillere. Jeg går ikke ud fra, at han går for noget. Nej, hvad er det bedre? Igen, vi gemmer i klubben. Det er faktisk ikke så skidt igen. Ligger der noget af duplicates? Der ligger absolut ikke en skid. Okay, videre til næste pakke. Der er sådan et okay pull. Den her gang får vi board. Angriber, er det Kramaric? Det er Kramaric. Trafficial. Okay. Det er ikke sådan fuldstændig katastrofalt indtil videre, faktisk. Jeg kan se her, vi har alle dem her, hvor du faktisk er garanteret at få... vi er faktisk garanteret at få en 80 plus, 81, 82 plus, cirka, i sådan næsten alle sammen. Lige ud over sådan de to her, de her to luksusspillerpakker blandt andet. Så hvis vi nu lige tager den først, får du dårlige vejen med det samme. Tøler stærkt på, at der kommer noget som helst godt ud af den her. Og som I kan se her, det gør der ikke i den første, og det gjorde der heller ikke i den anden. Well, nu er de i hvert fald af vejen. Vi har de her premium spiller guldpakker. 80 plus garanteret i dem. Så vi kan vist godt tillade os at have en lille smule forventninger. Vi får faktisk en inform igen. Fransk målmand. Jeg har ingen idé. Oh, Lafond er 86 rated. Hey yo. To be honest. Igen, som jeg siger før. Det her med rating, og specielt det her med, at du får dem på en inform også. Det er faktisk rimelig lækkert til at lave mange af de her SBC's. Hvor du generelt bare skal bruge nogle informspillere hister her. Gerne nogen, der er højt rated også. Han går nok heller ikke for det hele. Han går lige med for sådan en lille stykke. Okay. Det er ikke så dårligt igen. Jeg tænker selvfølgelig bare, at vi gemmer ham i klubben. Og to be honest. Faktisk, altså, det har ikke været vanvittigt godt indtil videre, men det har heller ikke været, det har ikke på nogen som helst måde været dårligt. Igen, det er to inform workouts indtil videre. Stadig sådan en relativt høj rated spiller, og den her gang får vi også et board. Ligner måske en lille Emiliano Martinez. Fearfish-rated. Okay, det kan jeg også noget. Ui, vi tager en workout, og det er ingen ringere end... Jan Oblak, 91 rated, som lige laver Kølbæk. Afsted med den. What? Hvor er den henne? Han kan ikke se den. Det er ligesom, når han spiller fodbold i virkeligheden, Oblak. Han ser ikke bolden, fordi han er virkelig dårlig i virkeligheden. Jeg ved ikke, hvad fanden der er sket med Oblak. Det føler jeg slet ikke, folk snakker noget om. Well, det er folk begyndt på efter den kamp mod United, hvor... Jeg kan godt forstå, hvorfor man ser et Langas mål. Ja, men hey... Han er ofte ikke lort i FIFA. Eller det ved jeg ikke, jeg faktisk ikke prøver at spille mig med. 91 rated, sorry. Fantastisk, og igen prøv at høre, det er ikke det her med sådan, well, jeg ved ikke engang, hvor meget han går for, to be honest. Lina, han går for sådan alligevel en lille del. Han er også high-rated, kan man sige. Jeg tænker bare igen, gemmer ham i klubben, og, oh, wait, Doku? Ayo, kan I huske, han var sgu da, han var fucking vanvittig til EM, under EM ham her. Jeg har slet ikke hørt af ham siden, jeg har helt glemt, han eksisterede. Er det bare mig? Well, anyways, Oblak, 100-rated, stærkt, lige at pakke ham. Jeg gemmer med klubben, så vi kan bruge ham til nogle fremtidige SBC's, tænker jeg i hvert fald, fordi hvor I er ved med at udgive de her icon packs, og jeg kan ikke nå at lave dem alle sammen, fordi det har jeg sgu ikke nok i klubben til, men det hjælper det vist rimelig meget på, når vi får alle de her gode spillere her, så det er faktisk ikke så dårligt. Lad os tage de her Electrum pakker,
Så indtil videre igen, nu har vi fået endnu en walkout, en af de højst rated kort, man overhovedet kan pakke, at det så lærer Jan Oblak, det er selvfølgelig hvad det er, men stadigvæk ikke så dårligt igen. Merino, det er utroligt, hvor mange højrated spillere vi faktisk får her, sådan rimelig overrasket indtil videre. Okay, vi tager det bort igen. Fransk, venstreback, er det? Lukas, nej, jo. Lukas, eller er det Theo? Det her er Theo Hernandez, sorry, Lukas der andre spiller i Bayern. Theo Hernandez får vi, som var et kort, der gik for sindssygt meget i starten af FIFA. Går ikke ud fra, han går for rigtig det helt store længere. Nej, og well, det er der ikke rigtig nogen generelt ikke special cards, der gør faktisk så. Men stadig ikke FIFA rated. Vi fortsætter Steam. Det gør vi i hvert fald. Og vi har nu mange pakker. 7 pakker tilbage. Okay, skulle vi så ikke have sluppet den sidste af de her Electrum pakker, hvor vi så får garanteret en 80 plus. Og ja, lad os bare komme videre. Bort igen. Er det Eden Hazard? Vi får Eden Hazard, 85 rated. Faktisk en del gange, jeg har pakket ham nu, men ja, det er sådan lidt trist, jeg pakker ham så tit, for jeg bliver bare sådan hele tiden mindet om, hvor trist det er, at han well, er 85 rated i FIFA. Ja, vi kan sige, vi har, hvad der ikke er trist, er, at vi har lidt flere af de her pakker tilbage nu, hvor vi er garanteret 82 plus i samtlige af dem. Så, I mean, vi skal lige have bare lige en til banger pack, Det er ikke en walkout den her gang. Det er ikke så banger. Målmand, er det Edward Mendy? Det er det i hvert fald. Well, det er ret banger, hvis du spørger mig. Jeg kan i hvert fald godt bange ham. Eller hvad fanden snakker jeg om? Hey, vi fik en inform. Sainsbury, let's go. Jeg er sikkert kvise. Lad os bare kvise. Men ja, okay. Det, nej, ved du hvad, vi gemmer ham faktisk. Fordi igen, det er vigtigt at gemme dem til de her... hvad fanden, de her SPC's. Vi gør det. Okay, vi har 3 pakker igen nu. Vi har en mega pakke først og fremmest. Den største pakke. 82 plus, er vi garanteret? Hey, vi tager en inform igen, men får en anden gang. Vi får, er det den i Ulmer? Det er faktisk den i Ulmer, okay. Ja, altså det er sådan den fjerde inform, vi har pakket sådan i den her pakkeåbning her. Det er så meget, altså vi kan nærmest bare krydse dem af en efter en, hvor mange vi har fået. Ikke skidt, men dog ser det ud til, at resten af pakken faktisk er sådan rimelig skidt. Er det Lucas Paqueta? Ja, ikke noget specielt her, nej. Well, vi har en pakke tilbage, inden vi går ind til Icon-pakken til allersidst. Den sidste spiller guldpakke. 82 plus er vi garanteret. Det kunne være lækkert lige at runde af på et eller andet lille banger, for der har faktisk været en rimelig decent pakkeåbning indtil videre. Vi tager en walkout igen. Let's fucking go. Hvad får vi? En, hey, som nogen vil sige, en cheeky Keylor Navas. Endnu en walkout pakket. Vi tager det. Det er faktisk lige før, at med alle de her spillere, højvilde spillere, jeg har fået den her pakkeåbning her, jeg kan legit lave sådan endnu en icon pack til næste uge. Hvilket er fucking nice. Ja. Yeah. Jeg klager ikke. Og med det, så har vi altså den aller sidste pakke her. En icon pack. Enten mid icon eller prime icon. Let's go. Lad os se, hvad der ligger i den. Om det bliver et dub eller et L. Come on. Please, EA. Er det en Sebastian Veyron spørgsmål om, det er hans mid eller hans prime? Det ligner han. Jeg har faktisk, honestly, jeg har ikke nogen fucking idé. 90 rated. Det ligner hans prime. Er vi enige om det? Skal jeg lave det prøve at svøge på ham? En Veyron. Sebastian Veyron, det er faktisk hans prime. Hey. Okay. Altså, kortet er ikke så godt. Jeg vil sgu nok kalde det et L. I forhold til det prime icon, du køber, så vi er faktisk så heldige, at vi får et prime icon. Og så er det ikke lige den, man sådan har håbet på. Det var sjovt. Var det ikke hans baby, jeg pakkede tidligere på året? Jeg tror faktisk, det var jo. Det her prime icon går for 185k, og jeg tror, jeg lavede SBC'en for ja, 100k eller sådan noget, og så selvfølgelig spillede jeg det i forvejen, så det er ikke så godt. Well, det var lidt skuffende, men it is what it is. At the end of the day, det er decent. Det er et fint nok kort. Kunne det have været værre? Honestly, det kunne det have været værre egentlig. Det kunne det sgu sikkert nok godt. Lad mig høre ved i kommentaren. Synes I, at det er... Well, vi kan godt finde, om det er et L. Men er det et forfærdeligt L, eller er det et okay, godkendt L? Eller det... Jeg ved ikke, hvad fanden jeg sidder og siger. Anyways, skal vi ikke bare sige, at det var det for den her pakkeåbning. Den her... Alting, der er i betragtning, synes jeg faktisk, det var ret decent. Fik en masse gode, højt rated spillere. Et icon ind til holdet, eller til klubben, og sådan noget der. Så ja, det kan noget. Forhåbentlig igen i næste uge, vælge tilbage med endnu flere packs, og med endnu en, hvad hedder det, en icon pack. Lad os se i hvert fald, hvad det bliver til. Anyways, for nu, så var altså det for den her video her, boys and girls. Andre, der kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den.
Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.